skal op og snakke med ham. Op til ham og snakke med ham. Snak med ham. Det er meget seriøst. Kom med mig. Så skjuler os fuldstændig. Så det kan jeg at finde ud af, at vi får TV2, vel? Du lader lige kameraet i min sko. Lad du? Vi skjuler kameraet i min lomme. Stop den så. Kan vi nu gå ind helt undercover? Jamen, jeg vil bare købe en våben. Det er en god våben. Den her, den er rigtig god, den er dyr. Må jeg så ikke være? Ja. Det er da en lige fin lille sag. Ja. Den er god. Vil du købe den? Skal du få 2 tykkegummi for den? Det er orden, du. Ja. Hey, Leon. Nu kan du se her. Du skal nok lade det. De er lidt for gamle. Man lader den sådan her. Se her. Jeg kigger om lidt, ikke? Sådan her. Du skal huske at... Pas på, at du ikke rammer. Nej. Nej, det er to, mand. Læns.